Ja, hallo. Ja, det er med glæde, vi kan præsentere juleevangeliet, både at være tro mod det traditionelle, men også at være lidt moderne. Så det er en glæde for alle os, og også børnene i Måløv, til at vise det her for jer. Ja. Mine damer og herrer, en gang for længe siden i det oldgamle Persien var der 18 meget kloge og vise mænd. De elskede at studere alle himlens smukke stjerner. Pludselig en dag var der en kæmpe stjerne på himlen. De vise mænd vidste, hvad det betød. Et gammelt profeti fortalte, at nu skulle himmelens kongesøn fødes. Derfor pakkede de deres ting og fine gaver til den nyfødte konge, satte sig op på deres kameler og begav sig den lange vej til Bethlehem. Kom sammen. Ja.
der fandtes ingen seje cykler eller løbehjul. Josef og Maria skulle rejse til Bethlehem, fordi kejseren ville tælle alle mennesker i hans rige. Maria havde en baby i maven. Og kunne ikke gå hele vejen, så hun red på et æsel. Pludselig sagde Maria, nu skulle de skynde sig at finde et sted at sove, men der var så mange mennesker i Bethlehem, som skulle tælles, at der næsten ikke var plads til dem. Det lykkedes dog at få lov til at sove i en stald. Og barnet blev født. Hans mor og far kaldte ham Jesus, og de svøbte ham og lagde ham i en krybbe. Ude på marken var der nogle hyrder, som passede deres får. De var trætte, men pludselig dukkede en engel op. Det strålede af Guds herlighed omkring englen, og han sagde, rolig. I dag kommer jeg med gode nyheder. Der har født jer en frelser. Og med et var der et stort kor af engle, der sang. Halleluja, halleluja. Nu kom alle vismændene og hyrderne for at se den lille Jesus. Han var ikke ret stor, men det lille barn var ikke en helt almindelig baby. Denne lille dreng skulle blive hele verdens frelser. Han var Jesus Kristus, Guds søn, Messias. Sang, så synger vi Go Tell It on the Mountain. Med lidt rytmehjælp